Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en lydrespons til Smølkens Twitch, eller undskyld, Smølkens blogpost omkring Twitch er blevet hjemsted for danske tiggere. Og i den artikel, sådan grundlæggende, så snakker han meget omkring, hvordan, hvad hedder det, at mange danske streamers, de gerne vil tjene penge på at streame ved at have donationer op, eller have subscription op, eller faktisk bare donation i det her tilfælde, tror jeg. Men hvis jeg vil gerne komme med mine holdninger til det, og her vil jeg også blandt andet snakke omkring subscription-metoden, og for generelt YouTube også, fordi at den holdning, jeg har til donation i første omgang, det er, at man skal først sætte en stream op og en YouTube-kanal op, fordi man har lyst til det. Man har lyst til at hjælpe folk, man har lyst til at gøre en forskel, man har lyst til at komme med noget underholdning, eller gøre en forandring, eller et eller andet, som har en betydning for folk, i stedet for at sige, jamen jeg vil gerne lave en YouTube-kanal, fordi jeg gerne vil tjene penge på et eller andet stream. Og det synes jeg er måske lidt synd, at folk tænker på den måde, fordi jeg lavede min YouTube-kanal, fordi at jeg har lyst til at hjælpe folk, og hvis folk vil donere for det, så fint nok, så kan det bare gøre det. Men når, hvis jeg personligt skulle donere til personer, eller andre streamers, eller andre YouTubere, så skulle det være fordi, at de laver en forandring. Fordi at de gør noget for folk. Fordi at de kan noget, som ingen andre folk kan. Og en person, som jeg tænker på lige nu, det er Athene Wins, eller Athene Live på YouTube og Twitch respektivt. Og han laver noget, som jeg synes er mega unikt. Det kan godt være, at det ikke bare er gameplay, men for mig der er det, at han virkelig gør en indsats for at hjælpe børn og unge i den tredje verden for at kunne få et bedre velfærd. Og nogle af de, eller mange, eller faktisk næsten alle de penge, tror jeg faktisk alle pengene, de går til Save the Children organisationen. Og udover det, så er der også, han bruger al sin tid på at hjælpe børn og unge dernede. Og det synes jeg er mega fedt, og jeg har stor respekt for det, han laver. Og han laver også rigtig gode videoer. Han kommer med sådan nogle, hvad hedder det, trollede videoer, men han prøver også at være seriøs omkring det, og han er virkelig god til at gøre de ting, han gør. Og han er meget unik. Jeg har ikke set andre gøre det, faktisk. Og det synes jeg er mega fedt. Og udover det, så har han også lavet nogle andre sideprojekter med Gaming for Good og sådan noget der. Der kommer link ned i beskrivelsen, hvis I vil tjekke det ud i hvert fald. Men i hvert fald, det var bare et eksempel på det. Og det er dem, og det er den person, eller de personer, som gør sådan noget der, jeg vil donere til. Jeg vil ikke komme til at donere til danske YouTubere på den måde, medmindre de kommer med noget, som jeg synes er unikt, eller som jeg synes personligt er værd at give penge til. Og der er nogle YouTubere, som har lavet en stream, eller lavet noget, eller lavet en, der hedder YouTube-kanal, for ligesom at støtte en organisation, for eksempel Røde Kors osv. osv., eller Kræftens Bekæmpelse. Og det synes jeg er mega fedt, og det har jeg også doneret til, så det er mega fedt at se, i hvert fald nogle danske YouTubere, de gør. Så det er den holdning, jeg har til donation. Og en anden ting, det er, at hvis man skal donere, så er det, det er også den forventning, jeg har til folk, hvis de donerer til mig. Fordi at hvis I gerne vil donere til mig, så skal I også tænke på, at jeg laver noget til jer, som, og hvis jeg laver noget til jer, som I synes er mega fedt, eller I har respekt for det, eller et eller andet, som I synes, jeg fortjener de her penge, så donerer jeg endelig. Og hvis I ikke gider at donere, så er det også fint nok. Og sådan er det. Og sådan har jeg, den holdning har jeg også i hvert fald. Men der er nogen, som udvider den her donationskoncept til at blive en eller anden form for, man får noget for det. Og det synes jeg er synd, for hvis man donerer, så er der, så kommer der sådan en lille tekstboks, hvor der står, åh, du har doneret, top donator, fandme sej, du er fandme gangster, du er fyrværkeri, sådan noget der. Og det synes jeg er mega irriterende. Det synes jeg er lidt irriterende. Fordi at det er jo ikke det, donation handler omkring. Det handler omkring, det er at man donerer, fordi at man synes, at personen fortjener det, og ikke fordi man gerne vil have et produkt for det. Og apropos produkt, for at give penge til det, så er det, at der er subscription-metoden på Twitch, som jeg synes er lige lovlig, sådan groft irriterende, også fordi at der er nogen, som bruger den her Twitch-abonneringsmetode til at få nogle fordele, og det synes jeg er mega mærkeligt at gøre. Fordi det eneste, man får sådan generelt ved Twitch, når man abonnerer, så er det jo en subscriber-only-chat og de der emoticons, som man får via Twitch. Og de der specielle emoticons, hvis I kender til dem. Og det er sådan det, man sidder for. Og så er der nogen, der udvider det til, at man kan komme ind på Minecraft-server, og at man kan gøre nogle mærkelige ting, og man får en VIP-status og sådan noget. Det synes jeg også er irriterende. Fordi det er jo ikke det, som jeg føler i hvert fald, at
abonneringsmetoden handler omkring. Det, der handler omkring at abonnere for eksempel til en avis, jamen det er jo, at man får noget for det hver måned eller hver uge eller sådan noget i den stil. Og det er også det, man gør med videoer for eksempel. Hvis nu, at man skulle lave noget af den stil der, jamen, så skulle det være for eksempel, at man sagde, jeg vil gerne hjælpe dig med et eller andet. Jeg vil gerne give noget tilbage til dig. Jeg vil lave en video lige præcis til dig, eller til dem, som abonnerer. For eksempel på den, der er på Patreon, hvis I kender til det. Sådan noget der er den stil. Det vil jeg mene, at abonneringsmetoden hører hjemme til. Selvfølgelig så kan I sagtens sætte stream, eller undskyld, abonneringer op og donationer op. Det bestemmer jeg jo selv, men det er bare den holdning, jeg har til det. Og ja, sådan set er det den holdning, jeg har. Og ja, og det var sådan set det. Jeg tror, at og hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet, I gerne vil snakke med mig omkring, så kan I endelig lægge en kommentar ned i den her video her. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video, og vi ses den næste gang. Peace!